velkommen til den her video. Beklager, jeg ser sådan her ud lige nu. I dag der tænkte jeg, at jeg vil filme sådan en lille pakke med mig, fordi at formentlig, når I kommer til at se den her video, så sidder jeg på et fly på vej til Bahamas. Så jeg tænkte, at jeg lige vil filme, hvad der er, jeg har pakket min kuffert. Fordi jeg står hjemme hos mine forældre lige nu. Jeg har taget alle mine ting med herhjemme. Min mor hjælper mig med at vaske tøj. Alt er godt. Mit ansigt er tydeligvis taget lidt skade af at være på Roskilde. Og generelt bare drukket alt for meget sådan rosévin og sådan her på det sidste. Men nu er der snak for meget. Så lad os egentlig bare gå i gang med min lille pakke med mig. Jeg er stadig ikke helt pakket færdig, men vi kan gøre det sammen. Så det første, jeg altid gør, når jeg begynder at pakke, det er at skrive en pakkeliste. Og jeg bliver drillet lidt for den her i min familie. Jeg kan nemlig meget godt lide at være sådan rigtig specifik med min pakkeliste. Sådan helt ned til, hvad for noget slags undertøj, jeg skal have med. Og hvad for nogle mærker, t-shirts og alt sådan noget. Så jeg ved lige præcis, hvad der er, jeg har med. Også hvis nu der skal ske noget, mens man er væk. Hvis man mister noget, og så når man kommer hjem igen, så er det meget rart at vide sådan præcis, hvad der var, man havde med. Så jeg laver altså min pakkeliste ind på Google Docs. Fordi så kan jeg åbne det både på min telefon og på min computer. Og sådan noget, hvis nu jeg er ude og skal købe et eller andet, jeg mangler. Eller sådan noget, så jeg styr på det. Så jeg har nogle forskellige kategorier her. Der er noget rejsetøj, og der kan I se, at jeg mangler lige en sweater, som stadig er til vask. Så er der håndbagage, der mangler at lægge min telefon ned og min iPad, for det ligger lige til opladning. Min lille kuffert mangler at lægge min computer og min telefon opladet ned. Så er der det her tøj, jeg mangler. De røde, det er dem, som stadig lige er til vask. Så har jeg sko, smykker, accessories, toilettaske. Og I kan se, at jeg skriver videre lige ned sådan alt, hvad jeg gerne vil have med. Og jeg holder lige fingeren for noget, det I ikke må se. Så når jeg har styr på min pakkeliste, så kan jeg egentlig bare gå i gang med ligesom at pakke selve min kuffert. Ja, jeg har meget, meget, meget grimme natbukser på. I'm so sorry. Hvis vi starter heroppe, så er det min håndbagage. Hvis vi lige kigger på, hvad der jeg har sådan i min håndbagage, så har jeg først sådan en kabinekuffert. Og jeg kan prøve at vise jer, hvordan den ser ud. Det er faktisk et sæt. Både min kabinekuffert og min store kuffert. De er begge to fra Tommy Hilfiger. Og jeg var super glad for dem, fordi de er, sådan, de er meget simple. Meget sådan, de er bare helt sorte standard. Men alligevel så kan man godt genkende dem på bundet. I den ene side har jeg indtil videre kun min nakkepølse. Jeg kan ikke helt finde ud af, jeg tror jeg til at putte min sweater og sådan noget herned. Men hvis vi kigger her i den anden side, så har jeg lidt forskelligt. Og først og fremmest to af de her GoPro cases. Og der har jeg alt mit elektronik. Og jeg kan godt lide ligesom at have mit elektronik med på håndbagagen. Så jeg er sikker på, at hvis nu jeg skulle miste min kuffert eller sådan noget, så har jeg altid det. Plus jeg har det bare lidt bedre med det sådan med mig. Så i den ene, der har jeg sådan noget som min computeroplader. Hernede, der har jeg SD-kort, adapter og alt sådan noget. Og i den anden her, der ligger det her kamera, jeg filmer på lige nu. Det ligger normalt også hernede. Der er opladeren til. Hernede, der er der en powerbank, en sugekop og sådan noget som et GoPro og sådan noget. Og nedenunder, der har jeg min computertaske. Og der mangler så lige min computer at komme i. Herover har jeg et Gorilla Grip, som jeg bruger til ligesom at holde kameraet på. Og en GoPro-stav. Så. Og selvfølgelig lige et spil Uno og et spil kort, fordi det skal vi bruge på flyet. Så det er min kabinekuffert for now. Så har jeg min håndtaske, som jeg kommer til at tage med på flyet. Og jeg mangler lige den ene der, det er min firmatelefon, den er lige til opladning. Min almindelige telefon, den skal også lige til opladning. Min iPad, hvor jeg bare har downloadet 40 milliarder afsnit af Real Housewives of Beverly Hills, no shame. Nede i den her, der er der kun lige nogle få ting, men jeg kan lige prøve at vise det. Jeg har, først og fremmest har jeg selvfølgelig mit pas klar. Wow, det er lidt svært at gøre med en hånd det her. Så har jeg min pung hernede, jeg har bare taget sådan en lille kortholder med, sådan, så jeg har kun lige sådan det højst nødvendige. Og derudover så har jeg sådan en lille pung med her, og den her den er fra Hey, og hernede har jeg også lidt forskellige ting. Jeg har sådan en her lille pose med nogle ipræner, nogle melatoninpiller, lidt forskelligt. Så har jeg desuden mine høretelefoner. De her, de er fra Apple, det er de der, hvad hedder de, AirPods. Ja, yeah, I don't even know. De er trådløse af dem. Så har jeg, hvad har jeg ellers? Et par natbriller til flyet, of course. What the heck? Jeg har nogle almindelige høretelefoner med, hvis man skal bruge dem i den der flyskærm der. Så har jeg en kuglepen med, når man skal fylde de der forms ud, sådan en indrejsetilladelse. Jeg har desuden en håndsprit med, som jeg lige skal have i en lille plastikpose. Og så har jeg nogle tyggegummier og sådan en lille høretelefonsadapter hernede. Tyggegummier rød i deres pakke. Så det er basically det, jeg skal have med i håndbagagen. Jeg mangler lige at lægge en Noble Nordic maske derned, fordi jeg kan godt lide at have ansigtsmasker med på flyet, så min hud ikke tør fuldstændig ud. Derudover, så er vi godt herfra. Så er det tid til den store kuffert, og først så har jeg lige lagt mit rejsetøj frem. Det kan jeg lige prøve at vise jer. Jeg har de solbriller, som jeg skal have med i lufthavnen. Hello! Hi, sir! Are you sad that we're leaving? Alaska, han skal babysittes af Idas veninde Strand. And you're gonna have so much fun, and I'm gonna miss you so much. Men udover på solbriller, så har jeg lige to armbånd, som jeg skal have på inden med flyver. Jeg har mine sneakers, så har jeg mit tøj. Det er min t-shirt, den er sådan fra, hvad er den fra? Malene Biver. Og så er det de her gule bukser, som er fra Vietnam. Og så er der det mest behagelige undertøj, jeg kunne finde. Og hvis vi så kigger ned til selve kufferten. Den er næsten færdig. Der mangler lige de der ting, som jeg viste jer på listen. Hello! Her i den ene side, som er sådan den side, man lyner henover, der har jeg lige sådan et lille net her med. Og den tænker jeg bare var god, når man skal på stranden og sådan noget. Så kan man lige
I don't know, smide sit håndklæde og sådan noget i. Så pakker jeg faktisk i sådan nogle her packing cubes. Og de her, de er fra den forretning, der hedder How About. Tror jeg, How About It? How About? Noget af den dur. Jeg køber dem i hvert fald i Feels. Så jeg har tre forskellige størrelser. Jeg har den store, som er der på den her størrelse. Og hernede, der kan man egentlig bare pakke sine ting. Og så ligger de ligesom sådan beskyttet i en lille pose. Men som sagt, den store. Så har jeg en mellemstørrelse her til t-shirts, og så har jeg to små. Så i den store rum, der har jeg sådan min denim nederdel, min Leo nederdel, min røde nederdel. Der er det en kjole. Der er en Leo kjole. Lidt forskelligt. Nu vil jeg ikke tage det frem, fordi min mor har virkelig lagt det pænt sammen for mig, fordi jeg er retarderet til at lægge ting sammen. Men der er i hvert fald noget tøj. Herover der er der noget t-shirt værk. Jeg har sådan en Malene Bieber en, jeg elsker. En Barnum Fertgarden. Har et par shorts dernede. Hernede der har jeg undertøj. Min mormor trusser øverst, min pæne trusser nederst. Og herover der har jeg faktisk min natkjole, som er sådan en lyserød en. Og nedenunder har jeg mit badetøj. Jeg kan godt lide at pakke de her packing cubes, fordi det er sådan et Tetris i en kuffert. Og så ligger alting også bare samlet, og der er sådan lidt mere styr på det. Og når man så kommer frem til sin destination, så kan man ligesom tage de her ud, og sådan, så flyver det grund. I just like it. Bam, det var den ene side. Og hvis du går over til den anden side, så har jeg først og fremmest den her æske. Og hernede i, der ligger der faktisk bare alle mine Noble Nordic produkter. Nu vil jeg lige åbne den, fordi der ligger selvfølgelig mine pensler og mine masker, som er min første lancering. Og så ligger der faktisk også mine nye produkter. Grunden til, at jeg altid har den her med, når jeg rejser, det er fordi, hvis nu jeg skal tage nogle billeder, hvis nu vi kommer et eller andet smukt sted, hvor jeg godt kunne tænke mig et Insta-billede eller et eller andet, så kan jeg altid godt lide at have dem på mig, fordi så har jeg nogle helt rene sæt. Eller hvis nu jeg støder ind i nogle mennesker, og vi kommer til at snakke om Noble Nordic, så kan jeg altid lige vise det frem. I don't know. Men jeg har i hvert fald bare en af vores orange sådan forsendelsesæsker. Så har jeg hernede min røde Gucci-taske. I har nok set den før. Jeg bruger den altid. Og i blik, jeg kan ikke åbne den med en hånd. Det er den her taske. Den har I nok set før. Men udover den anden, den der Chanel-taske ting, så har jeg altså den her med, fordi den er lidt mere daytime-agtig. Så har jeg sådan en her lille sort pose med. Og den her faktisk også for den der forretning, hvor at, de der packing cubes er fra. Vi kan finde ud af det her. Hvad hedder den? How About? How about? Hernede der har jeg mine sko, fordi udover de der sneakers, jeg lige viste jer, så har jeg faktisk kun to andre par sko med. Og det ene, det er mine Birkenstocks. Det er mine havfru Birkenstocks. Jeg elsker de her. De er seriøst mine yndlings Birkenstocks af dem alle. Så har jeg mine, de her fra Gucci, det er sådan nogle badesandaler-agtige. Dem har jeg også med. Hvis vi så går lidt videre, så har jeg hernede et fladjern, og det er mit USA-fladjern, fordi det har amerikansk stik. Hver gang jeg er i USA, så tager jeg altså det her fladjern med, og det virker bare super godt. Det er fra Hot Tools. Og når vi så kommer til toilettaskerne, så har jeg først og fremmest min lille Noble Nordic pose med hele mit Noble Nordic første sæt. Fordi jeg rejser seriøst ingen steder uden det her sæt. Det er mit absolut yndlings, og jeg har altid alle 12 pensler på mig. Så kan vi lige tage fat i min make-up-pung. Skal vi lave sådan en smart YouTube-trick, hvor vi siger 1, 2, 3. Jeg ved overhovedet ikke, om det lykkes. Det her, det er basically det makeup, jeg tager med. Jeg tager ikke særlig meget med i forhold til, hvad jeg plejer. Men jeg har først og fremmest min ansigtssolcreme, og den her, den er fra Glossier. Det er den, der hedder Invisible Shield, og den er faktisk super god, synes jeg. Det er en SPF 35. Så har jeg den her fra Bare Minerals med, som er sådan en sheer sun. Det er sådan en bronzer serum, så man kan bruge den uden makeup, eller man kan bruge den under sin makeup. Og den giver egentlig bare sådan en flot, sådan brun, solkysset glød. Jeg har min NARS Illuminating Primer med. Så har jeg min Bare Minerals Foundation og min Bare Minerals Concealer med. Jeg har min Chanel Bronzer og min MAC Blush. Jeg har min MAC Paint Pot som primer. En glitter liner fra Urban Decay og min Boy Brow fra Glossier til min øjenbryn. Så har jeg den her grønne eyeliner med fra Jane og min sorte eyeliner med fra Marc Jacobs. Og min Bad Girl Bang mascara fra Benefit og min MAC Extended Play Water. Nej, vent, hvad hedder den? Extended Play Giga Black Lash. Wow, det er svært at sige. Jo, og så selvfølgelig min øjenskyggepalette. Glemte jeg at sige den. Jeg har sådan en blanding af både sådan neutrale farver og lidt mere sådan sjov, så magtlige farver med. Hvis vi så tager fat i nummer 2 toilettaske, så kan vi gøre det samme. I den her pose, der har jeg en af mine hårprodukter, og sådan lidt forskelligt. Jeg har først og fremmest min hårbørste, som er den, I don't know, jeg tror faktisk den hedder The Popular, ved ikke det, fra Mason Pearson. Og så har jeg sådan en her lille teasingbørst med fra Moroccan Oil. Jeg har den her Got To Be pulver med, som er sådan en, der giver volumen i håret. Og en mini hårlak fra Schwarzkopf. Så har jeg sådan en dry shampoo og en skum med fra Aussie. Jeg har min yndlingsparfume i øjeblikket, som er Gucci Guilty, og den har slået en fli, altså mega sad. Og så har jeg selvfølgelig min tandbørste
og min tandpasta. Because you cannot live without that. Jeg har to hårbånd med. De her, de er begge to fra Bæk Søndergaard. Og jeg elsker at bruge de her om sommeren, fordi jeg synes, de giver sådan et cute, frisk, sommerlig look. Så har jeg et til par solbriller med. Og hernede har jeg mine smykker. Og jeg kan lige prøve at vise jer, hvad jeg har med. Jeg har sådan et her bangle med fra Kate Spade, som jeg elsker. Jeg har et par hoop øreringe med fra H&M. Så har jeg mine Dior perleøreringe med. Og de her, som må de fra Pilgrim eller sådan noget, som er også nogle perleøreringe. Og når vi så kommer til den allersidste makeup-punkt, så lad os gøre det igen! Her i, der har jeg lidt flere produkter. Jeg har først og fremmest min body lotion, og den her, den er fra Vaseline, og den dufter seriøst af min barndom. Jeg har også den her body lotion med, som er fra MAC, og der er faktisk sådan et shimmer i den her, så den er super flot at bruge om sommeren. Så har jeg min solcreme med, som er fra Clinique. Jeg har min face wash med, som er faktisk sådan en olierenser fra Bobbi Brown, og jeg elsker den her, fordi den tør ikke min hud ud, og så er den også super god, når man har en lille smule sådan sensitiv hud. Jeg har min ansigtscreme med, som er fra Bobbi Brown. Det er deres, hvad hedder den, Mineral Enriched Face Base, tror jeg. Jeg har min Origins øjencreme med. Så har jeg den her lille pose med nogle hårnål og nogle hårlestikker og nogle gennemsigtige hårlestikker med. Så har jeg min neglesaks, cause you need that. Og jeg har en skraber. Og så har jeg også en her, en mini skraber, som jeg bruger min øjenbryn, og sådan lidt forskelligt. Jeg har en rulle deo med fra Sanix, og en spray deo med fra Rexona. Og til sidst har jeg sådan en her lille Ziploc bag med nogle vatpinde og nogle vatrondeller. Og så just in case, så har jeg faktisk alle de her produkter i en plastikpose. Fordi hvis nu, at der sker ulykker på flyet, og det hele eksploderer, så kommer det ikke ud over det hele. Men det var sådan set også alt, hvad jeg havde her i min kuffert. Og jeg tror faktisk også, det var alt, som jeg har pakket til den her tur. Vi starter med at skulle til Florida. Vi skal op ved Fort Lauderdale i sådan noget, en lille uges tid. Og så har vi til sidst lige knap 2 uger på Bahamas. Og jeg glæder mig så meget. Bahamas har altid været sådan en total drømmedestination. Så det bliver så lækkert også bare at bruge den tid sådan med familien. Men jeg kommer selvfølgelig til at vlogge fra turen og helt muligt, så I kommer overhovedet ikke til at savne noget. Men jeg håber sindssygt meget, at I nød at se med på den her video. Husk selvfølgelig at give den en thumbs up, hvis I godt kunne lide den. Og subscribe, hvis I gerne vil se mere. Og som ellers bare have det mega monster godt. Og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej! Mwah!